Hej YouTube. Og det er nej, vi er game, altså mange game. Og jeg får en chest for mig selv. Eller jeg ikke en chest for mig selv. Hvor er du? Jeg er her. En bjørn. Du ligner faktisk meget en bjørn. Jeg er også en bjørn. Au. Au. Ja, ej, det er ikke bare. ja. Fandme ikke finde ud af den der maskine der. Jeg får bare en virus i hovedet. Grunden til at jeg lige stod lidt stille, det var fordi jeg lige kunne tage en billede. Vent. Alt. Og vi husker, vi skal tilbage og se, hvor fanden blev du af? Jeg kan ikke, altså hente sådan noget rock ud. Gråt uld. I hvor de hent. Helvede arbejdsmaskine. Armbåndmaskine, jeg aner ikke, hvad du... Du kan ikke lige møde mig ved kisten. Ja. Ah! Nå, der er du. Er du med? Ah! Kom, vi skrider væk fra ham. Der er ikke noget i, den har jeg taget. Hvor er der? Red dig selv! Ej. Run! Jeg dør jo. Run, Kevin, run! Havde du godt liv, eller hvad? Aha. Ej, jeg skaffer et sværd så hurtigt som muligt. Jeg er død. Nå, nu skal. Er det spøgelse? Ja. Er du en efterseer? Nej. Er du min lektie? Er du min stave til dig? Nej, min tilskuer. Ja, jeg skal bare lige finde dig. Ja, jeg er oppe på skorstenen. Ja, jeg kan godt se dig. Jeg er lige bag dig. Nå, så lå... Ej, så... Der er en kist. Der er en kist. Jeg så godt, jeg ved godt, jeg var blind, men... Der. Har du taget kisten? Ja, har jeg taget. Se... Jeg har... Der er en jungle herovre. Ude af byen. Det er noget for mig. Ah! Au. Kom. Hvor kan jeg ud af byen? Jamen, det ved jeg ikke. Altså lige forbi den her mur. Du kan se en jungle. Eller, fuck, det er sgu ikke en jungle. Det er bare sådan en kæmpe stor jungletræ. Fuck, det ser det ud til. Det er ikke engang et jungletræ. Fuck, hvor ser det sejt ud. Guldsværd. Har du guldsværd? Ja. Og jeg har også et mad. Eller, jeg har mit... Det er til mit chokoladesværd. Nej, ikke chokoladesværd. Chokoladesværd. Det er mit chokoladesværd. Over noget chokolade. Hvad har ham der mand? Maffinmand. Skal jeg lige gå ud og udspionere ham? Lige her. Ja. Hvad har han? Det er det, jeg prøver at finde ud af. Jeg aner ikke, hvor han er. Nå, her er han. Der er en mand uden for hus. Ham skal ikke tage. Jeg finder ud af, hvor du er. Er der overhovedet nogen tæt på dig? Det er svært navn. Okay. Der gik en forbi med, hvad hedder det, stensvær her. Lige her, jeg tjekker om vejen er fri. Der er ingen i nærheden. Men, hey! Stoffer! Kristoffer! Der er en kiste herovre. Det er også den der på vej op at tage. Den må man gøre det. Jeg tror, at du skal hoppe derover. Nej, det tror jeg ikke, du alligevel skal, fordi du kan ikke komme her. Hvordan? Jeg prøver lige at finde ud af det. Fedt. Okay.
Jeg tror, at du på en eller anden måde skal komme herover. Og så gå... Hov, jeg kan ikke finde ud af det her. Ja, så. Nu skal du herover. Har du skærmdel på? Fordi... Nej, man kan se dig. Nej, men så jeg kan se din skærm. Nå ja, fuck. Men prøv lige, nej, ikke der. Så faldt du ned. Bare lås skulle jeg lukke ud. Nå, okay. Så prøv lige at gøre det samme som før igen. Gå lige herhen igen. Stoffer. Jeg har lige fundet ud af det. Nå, okay. Men det er jo ikke den. Det er meningen, at du skal forbi det her tag. Og så her. Så herhen. Hallo, jeg har sgu da også lige gjort det, hvis du kunne se mig. Nå, okay. Hvad er der i kisten? Der var en lille træs her. Ja. Og jeg kunne være med. Og så det her, og det her, det er altid min brik. Det er mit enchanted flaske. Ja, den faldt ned på jorden. Jeg lavede hovedstød til. Nej, jeg lavede hovedstød til. Ej, kan du ikke lige dø? Jeg vil være med. Så meget, der skal dø først. Jeg lukker lige døren. Det er derfor, at de skal tage sine gode ting på med det samme. Hvor er du? Når du gået op, stiger. Onsdag. 0 kist. Men der er spor her nu. Kan du ikke lige sige, hvordan jeg kan finde dem, mand? Du skal lige ud og smage. Du kan gå lige ind til. Hvilken vej kommer man ud af det så? Det ved jeg godt. Bare gå hen til kisterne. Nej, jeg går bare den her vej. Okay. Ja. Jeg flyver også derhen. Nå, okay, jeg har fundet ud af det. Så skal vi ud i ødemarken her. Prøv at se. Prøv at se, hvad noget af den her maskine var. Ja, den er mega irriterende. Prøv at se, men man kan godt komme. Nå, jeg kan jo ikke bruge den. På. Det er noget, Stoffer. Hvad? Kan du se? Her er ødemarken. Nej, du skulle da ikke være en tyske. Nå, derude. Nå, det er bare læk. Man kan faktisk ikke komme ud. Jo, man kan komme ud. Man kan komme ud til ødemarken her. Så jeg skal lige finde en byport. Jeg har lige fundet byporten. Den her bane har kendt plads til på at spille. Så det vil jeg bare have. Jeg må ikke reklamere i din video, hva'? Ej. Okay, der er 2 kister. Der er også 2 kister heromme på den anden side. Hvor fanden er du? Jeg skulle da hen med den der big farm der. Prøv lige at gå tilbage du. Der er 4 kister. Så er det bare lige den her. Okay, hvor fuck er det? Okay, gå tilbage. Så der hvor du var før. Kan du tage lige skærmdelen på? Fint. Sig det bare ved. Kan du se? Nu lægger jeg bare ekstra meget. Kan du se det? Hvad? Kan du se min skærm? Ja. Okay, kan du så se den her vej? Følger du efter mig? Hvad? Følger du efter mig? Den her vej. Nej, nu begynder det at blive nat. Nå, okay, godt. Så går vi tilbage. Og så slår jeg lige skærmdelen fra. Hvor er du? Jeg finder dig bare igen. Tilbage. Hvad laver du? Jeg spørger bare ind om tid. Hvor er byporten henne? Det ved jeg godt. Jeg er i det. Hvis det skulle være. Vi skal jo ind til kisterne. Nå, her er byporten.
Hallo, kan du ikke lige se på ham der om hvad han har i gear? Okay, han har fuld iron armor, men han har de der hullede hjelm der. Og så har han stensværd. Ham skal du passe virkelig meget på. Nej, for han havde lige spurgt mig om 10. Nej, det er Korsika, ikke? Okay. Han er altså inde i sådan en mærkelig grotte. Det er en kat. Prøv lige at sige, at du er ved kisterne. Nej, for der er en mand. Hvad? Nå er du i gang med at dræbe en. Fuck, hvad er det for en svær? Han har iron svær. Jeg ser, det har med Abdul. Ah, dammit! Døde, fuck. Okay. Lord. Så... Okay, jeg vil se just match. Okay, så ser vi det. Hvorfor? Jeg skal fandme lige på. Jeg hæmmer på mand. Men okay, var det nu vi joinede? Det var bag det 37 SG 37. SG 37. Altså i Kumar 10. Da. Ej, hvor han dum, mand. Han smidt diamant. Var det 37? Det var ikke 37, du. Ah, nej. Men jeg ser bare lige diamant. Så finder jeg lige ud af, hvilken en det var. Men jeg tror ikke, jeg kan komme ind. Så gå lige ud. Nå, så siger vi farvel, YouTube.